Oh, Tommy B, right there. Den fine truck derinde til venstre. Nå, du er en lærer. Ja, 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 ja. Jeg har min materiale om bagpå. Ja, det kan jeg sige. Hvorfor er du af, så du... Jamen, de sidder egentlig godt fast lige nu. Jeg har spændt det lidt fast. Ja, det er jo nok. Du skal tak for liftet. Kæft, GTA, det kører godt på PC. Den har godt nok en møg høj topfart, den her. Den kører meget stærkt. Du helvede af din baglygter. Hvad helvede? Kører du rundt uden bagbremser? Hvad der foregår? Wow, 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 wow. Hvad jagter de ham der? Vi hjælper panseren. Selvtægt er også ulovligt. Nå, men undskyld. Så kører de bare igen. Okay, dude. This fucking guy. Sheesh. Oh shit. Hey. Now what? Hey, roller derby starts in an hour. Okay. Min bil den faldt på hovedet. Jeg ved ikke om du kan hjælpe. Mekaniker, som vi desværre får den op til bilen, så skal jeg fikse den, hvis der... Jamen, jeg vil egentlig gerne have tunet den lidt, hvis du kan hjælpe mig med det. Jeg fikser biler, jeg lige startede som arbejde næsten. Min bror, som der ansatte mig. Ah, okay. Jamen, det kunne være, at du måske kender et sted, man kan få den fikset. Jamen, det kan du gøre op hos mig, så kan jeg fikse den for dig. Det vil jeg meget gerne, men jeg skal lige have den vendt om. Ved du, om der er en tow trucker? Kan lige prøve at tjekke. Der er en tow trucker, kan jeg sige. Prøv at ringe sammen, hvis der... Så beder jeg mig om at køre den op til Palito. Så skal jeg fikse den der hvis der. Palito? Ja. Okay. Præcis. Tak for det. Hvad så lidt. Skal jeg bare vente på dig deroppe, eller hvad? Ja, det kan du godt. Super. Deroppe på tankstationen, hvis du ved, hvor det er. Jeg er bare ny her også, så jeg ved det ikke helt. Er det i nærheden af et eller andet forsøger, eller et eller andet? Jeg kan lige prøve at tjekke på min Google Maps. Hvis der kan jeg prøve at se, om jeg kan hjælpe dig med at vende bilen op med min bil, hvis der. Jeg tror også, det er nemmere. Skal vi bare gøre det? Ja, lad os prøve. Meget nemmere. Præcis! Meget smart. Jeg følger bare efter dig. Hvad sker der her? Undskyld mig, hvad sker der? Ja, hvis du bare går over til din bil her. Men, til din bil. Er det min mekaniker, han skulle fikse bilen? Ja, det er fint. Gå lige over til din bil, jeg skal lige snakke med din mekaniker. Fucking tryhard af ham der, mand. Dude. This guy. Det er sådan nogle fyre, der er kæreste på, så får de ikke lov til at bestemme noget derhjemme, så går de ind i GTA. Det var en fejl. Au! Bro. Hvordan får jeg mere liv? Hvad handler det lige om? Han siger, at jeg kører for hurtigt. Men jeg kan lige fikse din bil hurtigt, hvis der er. Må du meget gerne. En bil der. Hvordan giver nøglerne? To sekunder. Hvordan giver nøglen? Det er sådan noget skråstrej, gift keys. Sådan der. Kører en gang her. Så. Ja. Fordi det udfører også lige en bøde på 1500. Ja, det er bare helt jord. Bare lige få med herover. Ej, hvor er det her tryhard, det mener jeg.
Jeg har ikke i kontant, eller skal vi tage det over digital? Ved du hvad, jeg giver dig den bare gratis den omgang, hvis der. Det er meget flink, det er der. Tusind tak. Det var så let. Du må en god dag, ikke? Yes. I lige mode. Jeg tror, jeg lige skal en tur på hospitalet. Jeg har meget lidt liv. Hvor er hospitalet henne? Kræft, det er ikke et hospital. Det er fandme en galeklinik, det der. Så kan godt være, vi skulle op til et afsnit i dag, men det ved jeg lige, at vi ikke rigtig får. Jeg dør simpelthen ikke til at gå ind i en dør. Ej, Jeff, hvordan kan man dø på et hospital? Det er da det mest antiklimatiske, jeg nogensinde har set. Alt efter det, han har været ude for, så er det en dør, der slår ham ud. Ja, det synes jeg nok også, det er lidt antiklimatisk. Klimatisk. Anti-klima. Antiklimatisk. Antiklimatisk. Nej, det er ikke antiklimatisk. Nej. Independingen. Hvad helvede laver du her, mand? Jeg sgu da... Jeg er faldet om. Du står sgu da ganske fint. Ja, det gør jeg da nu. Ja, så sgu da heller ikke falde om, mand. Du er så smart. Wrong voice. Han er sgu da smart, mand. Ej. Du skal ikke kalde mig smart, mand. Hvad hele... Hold op med det! Hjælp! Politi! Kan du gå med her, mand? Kan du... Nej! Hold op! Nej! Hold op med det! Hvad laver han? Hvad laver han? Jeg falder hele tiden. Det var da lige godt. Skal du hjælpe til at ramme, mand? Hvorfor er det? Hvorfor er det? Hvorfor rammer jeg ikke noget? Det skulle da fuldstændig åndssvendt, det der. Hvis han så var med ved... Hold op! Kæmpe idiot, mand! Jeg skulle aldrig nogensinde hørt sådan tøset grin komme ud sådan en stor mand. Hvem kalder du stor? Kan du komme her? Nej! Du kan komme her, kan du? Åh! En sjældent gemavner! Kan du bare gemavner, mand? Så kom der måske på andre tanker. Du skal ikke bare løbe sådan ind på sygehuset, mand. Du fucker bare aldrig. Det gjorde jeg lige. En dum idiot. Du får da hele turen, det ved godt, ikke? Du får hele turen. Du får ikke en skid. Jeg har dig lige om lidt. Du fucker mig ædet med mig aldrig. Ops, mand! Hvad? Jeg sagde til dig, du får du... nej. Jo, jeg sagde til dig, du får hele turen, mand. Hvor fanden er vi henne? Vi er oppe på taget. Hvad? Nu får du hele turen. Hvordan kan du hive fat i? Hele turen får du. Hvad? Hvor tager du mig hen? Nej! Sæt mig ned! Jeg kan da ikke passe det her. Jeg skal lige nå se dig op på midtbygningen. Jeg kan ikke se noget ud af øjnene på mig selv. Hvor fanden er vi henne? Hvad fanden mener du? Kig dig ud af hovedet ikke, for helvede. Jeg kan ikke se en skid. Du er ude og flyve, din idiot. Nej, du holder mig stadig. Det er sgu da klar over, mand. Du skal slippe mig. Nej, det tror jeg ikke, du har lyst til lige nu. Så. Hvor er vi henne? Der ligger den der til dig. Hvad er det? Du skal ikke komme her. Kan du komme ud, mand? Ja, hvad? Du smed det ene til mig. Jo, jeg gjorde, mand. Kig, der ligger derude, mand. Jeg kan ikke se noget. Kan du hoppe ud, eller? Han var sgu ikke ud. Du skal ikke efterlade mig her på toppen af taget. Hvad sker der? Oh. Hvad sker der? Hvorfor er det med på hele fucker til? Skal jeg genstå det eller andet? Jeg skal hen på hospitalet. Jeg er lidt til skadekommet. Hvad er en lift eller hvad? Jo tak. Holy, hvad sker der? Helvede. Helvede koko, mand. Hvor jeg lige kom ud derfra, mand. Det har jeg også lige om lidt, mand. Ja, nu kører jeg på pillboks varmvær for helvede. Hvem er det, mand?
Ja, det ved jeg ikke, en eller anden gammel nar. Ej, det er ham igen, det er ham for hospitalet, der slår mig ihjel. Det lyder godt, den øs her, hva'? Hvor er jeg med stiv piller at se den her øs? Prøv at høre flytur, hvordan var fløjet. Ja, der er fandme god. Er det en V8 eller V6'er? Ja, en 6'er. Det er fandme god lyd i ørerne. Ja, så en twin turbo, ikke? Hvad? Hvordan fanden får jeg heal chat? Altså, hvad helvede du laver? Jamen, jeg er kommet til skade. Ja, og så spørger jeg, hvad helvede du laver? Jamen, jeg prøver da at finde ud af, hvor fanden sygeplejersken er. Han plejer at stå derovre. Du kan bare skrive på papiren, ikke? Den papir, der ligger dernede. Ja, kan du have hjælp til at stave? Nej, jeg klarer mig fint. Åh, det kan jeg heller ikke finde ud af. Skal du køre sådan stay herefter her, eller finder du selv ud? Jamen, jeg kunne da godt bruge... Jeg har egentlig ikke nogen planer som sådan. Fuck, jeg er penge chilling. Hvad ligger jeg her for? Jeg har da faktisk den kost væk, mand. I ligner hinanden. Det er ham der! Hvor fanden blev du af? Du kaster mig skud af helikopteren. Nå, så tager vi en tech 2, hvis det er. Nej, det kan du glemme. Fandme ikke nærheden af dig, din psykopat. Fanden laver julemanden her? Hvad? Det er noget, jeg skal være en del af. Og jeg sagde, den der er fedt. Så pres dog vandet ud af ham, mand. To fingre i bunden, og så ud af det. Hvad er det her? Efter lyder dig lidt øs, jeg var. Er du ikke helt oppe at køre over? Hvad her du? Jeg hedder Ted. Åh, Ted. Er du helt oppe at køre over, eller hvad? Bilen, jamen, den lyder sent med godt. Jeg er lidt mere en pickup truck kind of guy, hvis du forstår det. Og du kan godt lige få pickup, eller hvad? Nej, jeg kan ikke få lige at få det, men jeg kan godt lide bilen en pickup truck. Is it good at drink? Yes.